Okay. Hej, jeg vil gerne snakke om stof og densitet. Og det første, jeg gerne vil komme ind på, det er, hvordan et atom det er opbygget. Og det er opbygget ved, at det har en kerne, som består af nogle neutroner, som ikke har nogen ladning. Og så består det af nogle protoner, som er positivt ladet. Og protoner og neutroner, det er lavet af kvarker. Det er så inde i kernen, og så rundt om, så er der så nogle skaller, hvor at der er nogle elektroner, som er negativt lavet. Og det er egentlig bare sådan et atom, det er opbygget. Så har vi molekyler, som består af atomer, som har nogle kemiske forbindelser. Og så har vi densitet, som er sådan et mål for, hvor tungt eller hvor let et stof er, i forhold til, hvor meget det fylder. For eksempel bly, det har en høj densitet, fordi at det indeholder meget masse i et lille rumfang. Og hvis man skal regne densiteten ud, så siger man masse divideret med volumen. Så det var bare det, jeg havde.